man er så usikker i dag, altså om en uge, så er dine beskeder hos den person, du snakkede om, eller hos din hemmelighed er ude i alle mulige grupper. Man mister den her tillid, man har til mange mennesker, og man nok bliver lidt ensom og føler sig meget ensom. Der er jo nogle gange nogle af mine venner, der er oppe af skændes i virkeligheden, og så når kommer hjem efter skole, så er det jo mere alvorligt, fordi man er jo ikke bange for at skrive noget på telefonen. Jeg føler, at det er meget svært at få det samme bånd igen, fordi at man har det meget svært sammen efterfølgende, fordi man ikke stoler nok på hinanden, og man føler, at der bliver snakket bag ens ryg. Jeg tror bare, vi skal være rigtig gode til ligesom at sætte fokus på, at det kan godt være, at det her det er sjovt for dig i 5 sekunder, men det er noget, der kommer til at påvirke den anden person, måske hele deres liv.